men jeg sidder fast i loading screen, ser det ud til. Åh, min den er i loading nu. Den går videre, tror jeg. Går den selv videre? Holy shit, dude. Ja. Sådan der. Okay, men jeg overvejer lidt, om jeg skal prøve den, der hedder Commando, så jeg kan få maskingevær. Det gik jeg helvedes til med den shotgun. Men jeg er bare ikke så høj level med altså, ham. Altså, den her map, den er altså ikke lys. Nej, nej. Kan du skifte map? Jeg kan ikke skifte om. Men så kører vi. Kan jeg ikke skifte... hvad hedder det? Sådan jeg bliver Commando her? Perks? Jo, Perks, der er den. Hvad level er du? Jeg er kun level 4 med ham. Nice. Altså min højeste er level 11. Ja, det er den du har der. Ja. Men jeg kan godt lide ham. Altså besøger. Ja. Altså skal vi skifte map eller hvad? Nå, kan vi ikke? Eller tror du, det bliver for fortrængt? Oh, Toby, han er på chatten. Hej, Toby. Godt at se dig. Du kan jo også gå på chatten, T-Boner, hvis du finder vores stream på YouTube. Oh, yeah. Men skal vi tage en anden bane, eller hvad? Sådan vi kan kite dem rundt. Jeg tror, det andet det bliver lidt svært med Commando i sådan en fucking skummelt hus der. Men skal vi så gå... Den er, den er lidt træng. Ja. Skal vi så gå ud af det her, så laver du en ny, og så kan vi... Ja, bare lige afslutte til hovedmenuen. Ja. Så finder vi bare lige en anden. Ja. Online, der. Munkus, du er invited. Nice. Og det er svært, og den her kun vinder. Men det er ikke den. Lad os tage en anden end den, vi havde før. Ja, det var bare den. Gik selv ind på den. Vi kan tage Burning Paris, eller den er okay. Så der er en, der hedder Prison. Den har jeg aldrig prøvet før. Skal vi prøve den der Burning Paris? Ja, det kan vi godt. Er du klar? Jeg er fandme klar, mand. Jeg skal bare lige åbne den her energidrik, så. Det kan godt være, at jeg skal have åbnet en. Unlimited power. Ja. Jeg har ikke engang set, du streamer. Kan du ikke det? Nej, så burde det ikke stå på din YouTube. Jo, men jeg tror, man skal gøre et eller andet, sådan du får opdatering med alle streams. Der er nogle gange den ikke sender. Ellers skal du bare søge Munkus Gaming Denmark, og så tage den, der er live, den video, der kommer. Når du har scrollet helt ned. Men hvad så, Toby? Hvordan står det til? Toby, han er en gammel sub. Har været med et par måneder efterhånden. Live nu, står der. Ja. Ja. Kører du egentlig med to skærme, T-Bone, eller har du også kun en? Jeg har kun en. Ja. Men jeg kan jo altid opgradere. Ja, det skal jeg i hvert fald snart gøre. Ja, same. Jeg føler ikke lige, at jeg har penge til det. Nu er Dracar. Fra ham, jeg spiller LOL med. Nu sviner han os i chatten. Han er sur over, at jeg ikke er på LOL. Skriver han Noobenstein. Kan du ikke lige sende mig link til den der, eller hvad? Men jeg har kun lige fundet den på telefonen. Men du skal bare søge Munkus Gaming Denmark i et ord. Og så kommer der en masse videoer frem, så skal du bare scroll helt ned i bunden, så er der en, der står live ved.
Så. Jeg mener faktisk, at det kom på min mobilus. Ja. Den var der. Starter du Yes. The game. No. Jeg er klar. Let's go then. Jeg skulle lige starte recording. Er han kom Nordricar, er Kappa G blev promoted igen, eller hvad? Efter vores sidste games. Tilt Lord. Jeg ved ikke om du har set vores LOL streams. De er de er fandme nogle Tilt Lords. One by one. Right now. Åh ja. Jeg er skrald til LOL. Det er virkelig slemt. Nå. Long CV. Okay, man. Så kører vi. Commando. Berserker. Åh, nej. Vi starter ind i en bygning, det er aldrig godt. And to think we're getting paid to do this. Holy shit, jeg har night vision. Jeg kan prøve lige dække mig, jeg skal lige ændre nogle indstillinger her. Du dør nu. Lad os gå udenfor. Holy shit, de kommer ind. Jeg reloader. Okay, jeg tror vi skal væk herfra. Jeg står og bliver nakket herovre, dude! Thank you. Fuck, jeg er low rank med ham her. Lad os løbe under trappen. Jeg reloader. Ja. Jeg kan ikke rette til at få naden. Sådan der. Okay, jeg holder på den vej her. Jeg er blind herovre. Har du brug for hjælp? Nej, nej. Skal man ikke lige brækkes på her? Jeg kan godt lide commandoen. Holy shit, der er mange derovre! Ja, jamen, jeg har dem. Og fordi der kom sådan nice. En fed en. Men jeg håber, I kommer i promotion igen, Drakkar. Det er sgu hårde tider, når man er i promo. Men jeg tænker, at vi snart skal spille noget Rust igen, T-Boner. Ja, det er fandme... Så laver vi fandme 10 timers livestream Rust. Ren Rust. Ja. Ej, det er fandme fedt. Ja. Det er ikke så fedt alene, men... Nej. Altså, jeg mødte jo en... meget god teammate i går. Han gad mig så ikke mere, da jeg kom til at skyde ham med en rocket launch. What the fuck, dude? Jamen, jeg sagde til ham, fordi vi var ved at raid, eller vi var ved at ødelægge nogens raid, og så sagde jeg til ham, at han skulle hoppe væk fra det der hul der. Mm. Og så hopper han ind foran det, og imens jeg skyder, og så plukker jeg. Mm. Så dør han, og så lever han. Så er det bare sådan, så er jeg bare alone again. Yeah. Jamen, jeg tænker, at vi kan spille i weekenden. Ja. Jeg skal godt nok lige til noget fødselsdag i morgen. Men vi skal væk herindfra, tænker jeg. Hvad? Vi skal væk herindfra. Vi er rimelig trapped, er vi ikke? Jo, vi skal ud. Lad os løbe tilbage mod... Okay. Ja. Der er en motorsøft mand. Nej. Der er en flammedude i hvert fald.
Han har ikke noget hoved i hvert fald. Okay, jeg holder bagfra. Jeg har bare ham, så. Ja. Det er sgu da fint nok sted at holde den, det her. Så er problemet så bare, hvis vi... Altså, hvis de kommer fra begge sider... Ja, så kan det jo ikke gå galt. Bortset fra, hvis vi ikke kan holde den ene side. Men... Ja. Sådan. Det går sgu da meget godt det her. Jeg er en del bedre med Commando. Ja. Hvor, eller... Det er jo bare lige indtil vi begynder at møde de der... Ja, store... Ja, der skader han så ikke så meget. Det er sådan det er. Ej, det var ikke det jeg tænkte på. Jeg tænkte bare sådan i det hele taget. Nå. De er bare sindssyge. Ja. Og så sådan i... Men er de ikke de... Jamen er de ikke de sygeste udover Boston? Er de ikke det? Jo. Ja. Jeg tror den sygeste det er Fleshbound. Ja, jeg tror også. De der to. Nå, men jeg køber ikke noget. Jeg skal ikke købe ammo igen. Ja, jamen, så altså, jeg fylder aldrig helt op for ammo. Nej. Du har du ikke et eller andet billig våben? Eller sådan noget. Nej, det kan jeg da ikke. Jeg har jo, du er jo mega beefy, fordi du er level 11 Commando, eller færdig, nej, hvad du hedder. Besøger, ja. Det er jeg slet ikke. Ja. Kan vi ikke stille os herhen? Ind i telefonboksen? Ja. Det skulle da være fedt at bare stå derinde. Nu kommer de. Oh. Okay. Holy shit. Det har du styr på det der, kan jeg se. Okay. Har du den derude? Ja. Okay, jeg løber op ad trappen. Ej, jeg hopper ned til dig. Men problemet er, at vi bliver fanget her. Jo. Ja, det er også. Ja. Nej. Du dør ikke, vel? Jo, tror jeg. Jo, det gør jeg. Jeg kan ikke løbe, jeg er helt stuck herinde. Se om du kan heale mig. Ej, jeg dør. 10-3. Dø. Ja. Nå, jamen, jeg var død. Nå, var du død? Nej, hvor lavede du? Jeg ved det ikke. Altså, jeg hoppede... Du var fanget derinde, og så hoppede jeg ned på dig og døde. Ja, så nødt til at lige sætte forberedt på det samme. Det var det korteste spil. Ja, ja, det gør vi. Det var ikke engang 3 minutter nærmest. Ja, det var lidt pinligt. Det var fandme også et lortemap. Så er det sagt. Skal vi tage det samme med bommet? Altså, vi... Baneafstemning. Hvilken map? Skal vi tage Outpost igen? Det gik sgu okay. Det gjorde vi. Men så gør vi det. Lad os gøre det. Har du husket at sætte OBS til optag? Ja. Super. Jeg skal lige stoppe den og så tænde den igen. Nå. Så det var mindre klip. Mm. Skal jeg køre Commando? Nej. Det er ikke holdbart. Vi skal tilbage til supporten. Altså, du må sgu godt tage Commando. Ej, det gider sgu ikke. Jeg skal have supporten, så jeg kan burst de der store svin. Så kan jeg også give dig ammo, når du får lawnmoweren. Du skal bare, altså... Bare prøv at se, eller bare prøv at spare så meget du kan, så du får fat i den der AA-12 der. Ja, det tænker jeg også. Fordi den er virkelig, den er fucking crazy. Ja. Altså, jeg har spillet med den 2 gange, den var bare sindssygt. Mm. Den er jo mega god mod ham, boss. Er den lige så god, som den var i Killing Floor 1? Jeg ved ikke, om du spillede det. Jamen, jeg kan godt huske, vi spillede det sammen. Ja.
Det tror jeg. Jeg ved det ikke. Boom, bitch! Jeg kan ikke lige huske, hvordan den var. Der var den i hvert fald bare OP. Okay. Hold da kæft. Hold da kæft. Du tager bare ingen skade endnu, ikke? Det er virkelig sindssygt. Det kræver godt nok nogle slag at dræbe dem, altså. Ja. Jeg håber, den rundt på hovedet. Men det er det gode, det er fordi han er hurtig, ham her. Ja. Så jeg kan bare sådan svinge rundt om dem hele tiden, så rammer de mig ikke så dem. Nå, så du dodger dem? Ja. Nice. Bum, bum. Må jeg få det ammo, du ligger hernede? Ja, ja. Sweet. Sådan. Jeg kommer alligevel ikke til at bruge det. Okay, jeg lader være med at købe armor den her gang. Har du set, de har fået skins og sådan noget til det? Ja, ja, ja. Det har jeg set. Ja. Har du ikke fået nogen? Nej, jeg tror sgu ikke. Nå. Som sagt, så har jeg ikke spillet det, siden vi spillede det sidst. Nå. Det er sat mig langt til siden. Er det virkelig her, vi vil stå, hvor de kan hoppe ned fra deroppe fra? Nej. Vi stiller os herude. Ja. Jeg tænker, at vi prøver at holde den igen fra hver side af. Ja, så holder jeg herude. Det er ånden. Jeg tror, det er der, der kommer flest, så det giver dig måske lidt flere penge. Ja. Så bruger jeg bare pistol, så længe jeg kan overleve med det, kun. Ja. Så kommer de. Hold da kæft, okay. Jeg er gået væk fra pistolen. Der kommer en flammemand også. Du siger bare, hvis du har brug for backup, ikke? Ja. Og i lige måde. Reloader vi fandme det svin her. Okay, der kommer en stor en. Jeg ser, om jeg kan nakke hans hoved, før han kommer tæt på. Stor en? Hvad er det for en? Er det bare sådan en fede bær? Nå, jeg tror lige, du mente de der... Åh, oh, nej, nej. Kæft. De er fandme grimme, de zombier her. Boom. Okay, det gik nemt. Det er et godt sted, det der. Det er rimelig godt. Bortset brænder, der begynder at komme de der... Ja, som bare... Chainsaw. Ja, så er nødt til bare at løbe en eller anden vej, og så bare løbe væk. Kite dem. Indtil de er de eneste, der er tilbage. Men jeg tror, vi skal passe på med at løbe indenfor, ligesom sidst. Det var der, vi døde. Fordi det er sådan forvirrende, og så bliver vi skilt og alt muligt. Ja. Nå, men jeg køber ikke noget. Jeg tror, jeg køber den der dobbeltløbet oversavet havlgevær. Den er så sindssyg. Men jeg har stadigvæk okay med penge. Åh, jeg har lyst til at købe noget armor. Det tror jeg så lige, jeg gør. Nej, det har jeg ikke råd til. Jo, der er. What? Du har en. jeg køber heller ikke armor. Nå, jeg har en. What the fuck? Jeg synes lige, det ser ud som, at jeg havde en masse penge. Jeg ved ikke, hvor jeg kiggede. Ja, vi skal udenfor. Jeg kommer. Hvor var det, vi var henne? Nå, det er den her vej. Hvad sagde den? Altså, jeg kan ikke huske, hvor fanden vi var. Det er rigtigt, det er den her vej. Okay, de jorder bare nedover fra. Shit, dude. Jeg tror bare, vi skal... De kommer også fra den anden side. Okay. Vi skal bare blive ved med at løbe. Og så bare ned, hvor vi plejer at stå. Ja.
Jeg ved ikke, om det er nu, der begynder at komme de der... Oh my... Nej, det er... Okay, der er eddermame ved at være mange her. Jeg løber lidt om bagved. Ja, det er jo den. Jesus Christ, mand. Jeg tager ham bagfra. Ja. Han er sit der. Jeg tager lige ham der flame dude. Fucking hell. Og der er en screamer herinde. Der er en screamer der. Vi er nødt til at løbe op af. Kasper Korsgaard Jebsen skriver, at vi er gode. Tak Kasper. Og vi tjekker chatten, når vi ikke lige er ved at blive slået ihjel i det her spil. Sådan. Hvor fanden vi klarer endnu en wave her. Holy shit, så var der lige pludselig to. Nej, der var tre, eller hvad? Der var tre screamers oven i hinanden. What the fuck, dude? Bukake party, ja. Hva? Ej, okay. Well. Nå, nå. Jamen, jeg kan jo næsten få den, jeg har lyst til. Kan du få, plæneklipperen? Vil du give mig en, så får du flere igen. Ja. Hvor er den henne? Nej, hvad? I er hurtige, det der, synes jeg. Det var min fejl. Den kostede ikke 1500. Hvad kostede den så? 1600. Oh fucking hell. Vi klarer den. Men det er i den her runde, der kommer en af de der store en, mener jeg. Ja. Hvad sker der for, der mange af dem der? Så længe vi har nades og sådan noget. Oh shit. Okay, bagfra. Ja. Og der er mig herovre. Jeg fortsætter bare med at løbe. Okay, vi bliver nødt til at lige løbe og heal lidt. Ja. Jeg reloader lige min shotty. Kasper spørger pizza eller burger? Pizza. Ja. Kasim Stærk, hvis du kender den. Hvad? Kasim Stærk, det er en pizza. Der er OP. Hold da! Er ikke noget til. De skal ned med at have nogle tæsk, de der fede svin. Ja. Prøv lige, hvor fanden er den henne? Der er da ikke nogen pil. Nå, der. Åh, fuck, jeg løber den forkerte vej. Den er lige der, dude. Fuck, det var dumt, det der. Ja. Det der er slemt. Nå, prøv lige... Du havde penge, ikke? Jeg har lidt, jeg kastede nogen til dig dernede også. Nej, du behøver ikke. Det var mere, hvis du har brug. Nej, jeg tror, at næste runde der kan købe den der sygen. Den koster 1500. Jeg har ikke råd til den. Men jeg tænker fordi jeg skal have armor og så fulde op med bullets og så nades den her runde. Okay, så har jeg gået i næste runde. Pis. Altså vi kan tage chance og så løbe en tur, hvis der. Okay, vel da godt. Nej, tænker du ikke vi skal tilbage? Hvor fanden er du? Nå, du er lige der. Jo. Prøv lige at heal dig op.
Vi går tilbage, og så løber vi bare, når de kommer. Ja. Altså, hvor... den her runde, der kommer de der... Nå, hvor mange skud har du i den der syren? 25. Alright. Oh my god. Okay, back in position. Jeg har herfra, eller skal jeg tage bagfra? Jeg holder her. Okay, der står mange inde ved døren, kan jeg høre. Okay, 30%. Det er en screamer. Okay, bagfra! Kasper skriver, at han aldrig har prøvet et spil før, men at det ser sejt ud. Det hedder Killing Floor 2. Og det er, ja, survival-spil, så det gælder bare om at holde sig i live i 10 runder. Og så for hver runde, så kommer der vildere og vildere monstre, du skal klare. Pas på, pas på. Der er en screamer bag dig. Okay, shit. Nu begynder det at blive hard. Ja, ja. Jeg har ikke noget liv næsten. Okay, så bare løb væk. Jeg tager screameren. Åh, der kommer en motorcykel, mand. Vi skal ikke den vej, vi skal ikke. Det er den forkerte vej, vi kører. Bare så jeg får løb. Jeg har næsten ikke noget i liv. Jeg holder dem her. Hvis jeg bliver... Altså, hvis han går på mig nu... Ja, løb, løb, løb. Vi skal næsten bare løb. Hvordan er det, jeg healer dig? Kan du gøre her? Prøv lige her. Sådan der. Åh, oh, fuck, jeg blev ramt. Vi er kun 12 tilbage. Shit, mand. Når jeg begynder at få lidt mere liv, så... Ja, T-boner. Ved du, hvad spillet koster? Det er Kasper, der spørger i chatten. Altså, Killing Floor 2. Jeg ved det faktisk ikke. Men jeg mener ikke, det er så vanvittigt dyrt. 15 eller sådan noget, tror jeg. Men... Okay, skal vi fyre? Jeg kan ikke se ham. Og han løber helt ned bagved, eller hvad? Åh, nej, der. Okay, jeg kan godt se ham nu. Prøv at jeg skal lige have reloadet mine guns. Så jeg kan lidt tilbage. Jeg kaster to nades på ham, og så går vi ind. Engage that motherfucker! Okay. Ja, det koster nok 150 kroner eller et eller andet. 120 eller sådan noget. Ja. Spillet. Okay, hvor mange penge har jeg? 1300. Åh, det er tæt på, jeg har råd. Hvad var det, vi døde i før? Hvad for en runde? Eller hvad for en bølge? 7. 7? Okay. Ah, tak. Nej, nej, nu kommer jeg. Okay, fint nok. Har du penge? Hvis du har noget tår, så skynd dig at sende, kaste det til mig. Du har. Tak. Okay, jeg har den nu. Jeg har fandme den syge. Hvad? Hvad siger du? Nice. Har du lige fået noget æde, dit dyr? Mhm. Hvis du starter med at holde bagfra og bare conserve ammo, så holder jeg her. Ja. Åh, jeg kan høre noget. Det er de her usynlige kællinger, mand. Holy shit, de kommer fandme deroppe. Hvad? Oh. Dø dog, din... Vi bliver angrebet bagfra! Du har ikke holdt din side! Så må jeg åbne den her. Nej! Sådan der. Der kommer en flashbound! Okay, kom herind af, kom herind af! Kæmper du mod den? Nej, jeg er lige kommet til at skyde en granat på den.
Den kommer nu. Hold os sammen. Gå herhen. Den her vej. Hvad for vej? Bag dig, der er en mutters, mand. Jeg går på flashbounden. Bare løb, bare løb. Okay, har, har du heal, så heal det dig selv. Ja, jeg gør det. Bare bliv med at løbe, bare eller, jeg prøver at holde dem her ned tilbage. Oh my god. Jeg har god. Ikke noget fuel til den her. Du kan bare komme op til mig, jeg kan give dig det. Hvor fanden er du? Har du fået det nu? Du burde have fået noget. Ja, jeg fik en. Nå. Men bare conserve det. I stedet for at skyde på dem, der dem kan jeg sagtens tage. Stadig, hvad hedder det, ramme dem med den her. Ja. Den kan bare ikke snurre rundt. Okay, den kommer nu. Ja. Kom her af. Er du klar? Ja. Okay. For satan, man, den er OP, den her. Så kører vi. Jeg synes samme... Kasper på chatten, han begynder at minde mere om Kappa G. Han vil have os til at spille LOL. Jeg synes, det er meget mistænkeligt, det hele. Det er ikke godt. Nej. Glad you made it back. Don't bleed on anything. Jeg skal bare autofill. Time's almost up. Beat. Hvis du har flere penge, okay, du har heller ikke flere penge. Jeg har fuld armor. Det har jeg ikke. Vi skal ud herfra. Hvor går vi lige hen? Bare same. Ja, ja, jeg kan ikke finde det ud. Må jeg tage det ammo, eller skal du selv bruge det? Nej, men jeg har ikke brug for det. Okay. Vi skal bare ud af det lige. Jeg håber ikke, vi løber ind i en flashbound på vejen. Har du brug for mere ammo, eller? Ja, det kunne jeg faktisk godt bruge. Der ligger et eller andet derovre. Hvor? Herovre, jeg ved ikke, hvad fanden det er. Og nu tog jeg den op. Okay, vi skal bare ud nu. Ja. Har du? Fuck, den er jeg. Den kommer her, den kommer her. Jeg kan bare få den. Åh, shit. Fik den. Pas på, pas på, pas på. Jeg faldt ned, jeg faldt ned. Fortsæt ned. Der kom en flashbound bagfra. Jeg fanger herude. Jeg dør, jeg dør, jeg dør. Jeg er det tæt på i hvert fald. Åh nej, der er en motorsøgsmand. Jeg er done, jeg er done. Jeg er done, jeg er done. Det er dig. Ja, der er 25 tilbage. Hvis du så dig, han kommer der motoren, han er efter dig. Åh nej, nej, nej. Ja, nu tager jeg at tage ham ud. Sådan, han er nede, han er nede. 18 tilbage.
Du er nødt til at se, om du kan komme tilbage og finde min autoshotgun. Jamen, den ligger der stadigvæk bagefter. That's good stuff. Men jo, jeg løber lige tilbage og henter den. Ja. Kan du godt finde vej derhen til? Jeg prøver, men jeg, så kan jeg også lige tage nogle af de her klinger med. Ja, de ligger bare overalt, mand. Nu er jeg lidt usikker på, om jeg kan finde vej. Okay, der er... Det kan jeg. Det er den her vej. Nice. I know this. If this place wasn't infested, I'd build a snowman. Det er rigtigt. Hvor døde du henne herude? Jeg tror ikke, det var ikke hernede. Det var sådan længere oppe. Jeg tror måske, det er op til venstre der. Ja. Ja. Fuck, det er et blodbad. Ja, det er hernede et sted. Bare hop dernede. Ja, det er hernede af. Der. Ja. Jo. Og kan du hurtigt bære den, dude? Nej, men du får det igen bagefter. Den ja. Ligger. Den er så OP, den der lawnmower. Den er lidt syg. Kapper spørger, hvad vi helst vil have, en computer eller en telefon. Computer. Ja, det tror jeg spørger. Det er det samme med mig. Sådan. Okay, du kommer bare lige om til mig, du kan se, hvor jeg står. Ja, jeg kommer. Jeg ved ikke, om jeg kan... Jo, jeg er på vej. Vi skal bare skynde os. Hallo. Der, okay, super. Så skal vi bare tilbage. Got it. Got it, boy. Nice. Så. Når vi det? Det ved jeg fandme ikke. Jeg tror lige præcis ikke, vi når det. Mener du det? Ja, fuck, 30 meter. Jeg kan ikke... Åh, oh, nej. Ah, den er her. Okay. Sådan der. Jeg nåede det. Nice. Vi skal ud. Hvorfor vej er det? Er det ikke... Jo, hvis vi er om her, så er det ikke den der vej, det er den her vej. Okay, jeg er lost, men jeg ved bare, at vi skal ud, og det er lige nu. Ja. Hvis du bare clear fremad, så holder jeg dem bag os. Ja. Det her må være en udvej. Det håber jeg fandme. Holy shit. De der små crawlers. Der ligger et svær herovre. Hvor? Herovre? Nej, det er ikke et svær. Det er en lever. Okay, du... Oh, fuck. Der kommer en anden stor ind nu, jo. Ja, jeg sidder fast. Jeg prøver hjælp. Nej, bagfra! Løb, okay, løb. Skyd på ham der først, han er på mig. Okay, han er nede. Vi er nødt til at løbe ned, vi er nødt til at løbe den her vej. Vi er nødt til at løbe indenfor, dude. Nej, jeg tror indenfor det er dumt. Okay. Jeg tager den udenfor. Åh, der kommer en flash round. Vi er nødt til bare at gå på ham. Okay, super. Jeg reloader. Fuck. Jeg kommer ned til dig.
skal ud. Vi skal videre ud. Sådan. Reloading. Du har en klinge hernede også. Ja, er du klar? Ja. Åh, der er mange klinger her. Det ser bare duk duk duk. Nå, der var en mere. Åh. Oh. Så det er bølge 8, vi skal til. Ja, close. Så er vi snart i finale. Så er Philip E, nej Philippe på chatten. Aqua Dracar. No. The troll chat. Men jeg ved sgu ikke, hvad er det mest OP våben i spillet? T-boner. Jeg ved det ikke helt, faktisk. Jo, jeg kan ikke have en RPG. Kan man få en RPG? Ja. Men jeg ved sgu ikke, om den er worth it. Er den syg? Jeg ved det faktisk ikke. Nej! Okay, jeg fuckede op. Hvad gjorde du? Jeg er lige kommet til at sælge alle mine våben. Nej. Nej. Din fucking tart. Nej. Så taber vi jo. Ja. Det gør vi. Du skal spare på din ammo nu. Har du ingenting? Vi er nødt til at løbe og så finde noget. Nej. Hvad laver jeg? Tid er fandme lagt. Jeg skal have ammo her. Der er. Vi er nødt til at finde et våben. Altså, ja, hvad fanden har jeg ikke? Bare hold mig healed. Hvordan dropper man våben? Så kan jeg droppe et til dig. Vi skal ud herfra stadigvæk, dude. Hvad laver jeg? Hold kæft. Og de her, de begynder at blive mega svære. Bare hop ned. Ej, jeg er nødt til at gemme den her. Ja, ikke. Vi begynder at blive crowded, vi bliver nødt til at løbe ud. Ja. Det kan vi ikke det her, det kan vi ikke! Kan vi holde fanget? Heal mig! Der er screamers! Ja. Så bare løb. Han kommer her. Nej. Drop nogle nades. Kast nogle nades ned. Døde han? Nej, han kommer løbende nu. Jeg tager ham. Han burde ikke kunne fortsætte. Sådan der, han er nede. Der burde være en flash pound mere. Chatten skriver, at det bliver et loss. Det er fucking Drakkar. Nej, det gør jeg ikke. Det er Drakkar Kabajidi inden for fucking Tilders. Nej, han er der. Det er flash pounden. Ja, vi skal bare væk nu. Jeg har ikke. Han kommer! Han er mad nu. Du er nødt til at tanke ham! Dude, kom og tanke ham! Jeg har ikke noget liv, dude! Så løb! Jeg giver ham et helt mag her. Jeg reloader. Fuck! Kan du klare ham? Han er nede! Du bliver nødt til at klare det her game. Hvad der kommer deroppe? Fucking hell. Gør det her forholdet. Jeg er nødt til at løbe ind. Jeg gjorde det, men ikke måtte løbe ind. Så... Der kommer en motorsav, mand. Ja, jeg ved det godt, og jeg har ikke nok ammo til at tage ham, tror jeg ikke, i min... auto-shotgun. Har du ikke mere i din A?
Jeg har et Mac. Hvor meget er der i et Mac? Der er jeg har 31 skud, og han skal bare have sådan to Max, eller... Men selvfølgelig, hvis jeg er... Hvis jeg clutcher det pisse her, så burde det være possible. Ej, det burde da godt kunne. Men problemet er, at jeg har ikke noget armor, så han kan bare... wreck mig. Ja, jeg finder noget ammo, eller noget armor hedder det. Ah, er vi i runde 9? Ja. Ja, da, mand. Men beholder du nogle af dine penge til næste runde? Hvis jeg overlever? Ja, jeg har. Eller jeg tror ikke, jeg tror jeg har. Jeg tror ikke, jeg fik noget. Fuck, den ringe den her. Kommer der ned. Der er lidt at gøre. Han kommer dernede. Hvad siger du? Det var fordi jeg vil købe ammo til alt lort. Og så sælger du alt. Hvad er det egentlig står? Hallo. Okay, 4 tilbage. Okay, så er det en, så er det ham. Har du ikke nogen nades? Nej. Okay. Jeg er nødt til bare... Gå, hey, du ved godt den lygtepæl der. Det der flag der. Ja. Løb rundt om det. Løb rundt om den. Nå, jeg tror godt, jeg kan nå. Og jeg tror faktisk, det var en flash pound der. Så skift over til den anden, han kommer til dig på. Så er det sidste runde før bossen. Kan du finde... Hvor mange penge har du? Kan du være okay? Åber jeg. Godt nok, jeg autofilter, så kaster jeg 800 til dig. Jeg har den der. Så skal vi lige se. Hej, kan jeg ikke købe mere? Stil. Hvordan fanden skal vi... Eller på den anden side, du har ikke nogen våben i hele sidste runde. Jeg tror fandme godt, vi kan klare det her. Men er det ikke bossen nu? Nej, jeg tror, der kommer en hel... Ja, der kommer en hel bølge, og så kommer bossen bagefter. Men jeg har købt sådan en C4. Åh, oh, nice. Du går bare man mode ind i det pister, eller hvad? Yeah. Skal vi prøve at gå opad? Fuck, hun er en syg en der. Skank. Den kommer der. Ja. Ja. Okay, han går all in ham der. Ja. Vi skal væk herfra. He's a thirsty motherfucker. Og der kommer en til fra den anden side. Ja, den vej. Løb, løb, løb. Hey, skal vi tage dem her? Det er en ja, god måde. Ja, vi skal lige have clearet dem om bagved først. Jeg reloader lige min shotgun. Er du klar? Ja, jeg er klar. Kør! Okay, super. Jeg kan ikke gøre noget. Her dernede. Okay, der kommer en facepound efter det her. Jeg nader. Der kommer to. Fuck. Og løb herop, løb herop, løb herop. Okay, den ene er nede. Bare løb med at bakke. Han er nede. Der kommer en motorsagsmand. Vi løber opad. Jeg tager screameren. Og dem der. Han er nede. Er han nede? Nice, mand. Ja. Fuck.
Jeg har brug for hjælp. Bad. Super. Fuck, der er blod overalt herude, mand. Okay, jeg skal spare ammo til den. Fuck, vi nakkede dem ind i tunnelen, mand. Det var fandme sygt. What the fuck? Hvad var det? Det var en af de der små crawlers, der sprang i luften, åbenbart. Nå. Sygt nok. Åh, oh, så kommer han. Ham den syge. Altså, de her C4, de er åbenbart pænt sindssyge. Tror du, vi kan nakke bossen? Ja, hvis vi når... Men han kan jo bare... Og du siger, han er blevet lavet om. Altså, jeg tror kun, det er udseendet på ham. Han ser meget mere nice ud nu. Okay, han lignede fandme en tart før. Ja, nu er han blevet sådan en ordentlig satan. Nice. Sådan, han ligner sådan lidt Hulk-version. What? Af ham, der er Chainsaw Man, synes jeg. Mm. Han er pænt beast, så vi skal nok... hvor går vi hen? Det, jeg tænker bare, hvis vi bare går all in, er han stadigvæk usynlig? Og det pisse der... måske. Jeg kan ikke huske det. Okay. Ja, det er godt nok her, fordi så har jeg også nogle clips at tage der. Nice. Så, ja, han får bare... Oh! Holy... Okay, what the fuck? Okay, han er blevet boostet. Ved du, hvor han var henne? Kunne du se det? Han kommer derop. Hvor? Han er usynlig! På ham! Ej, vøb! Han skyder, han skyder, han skyder! Jeg reloader. What the fuck, han blev bare ved. Jeg nader ham. Fuck, så løber han. Okay, han er faktisk nem nok. Prøv at se, hvor lidt vi har skadet ham, dude. Og vi top. Vi har da skadet ham fucking meget. Men det er jo sådan en femtedel af hans liv. Og jeg har snart ikke flere skud tilbage i min. Okay, han fik lige liv igen, mand. Nå, okay, det var omvendt, okay. Så det var... Så det, okay, så havde vi skadet ham fucking meget. Men han er lige healet et eller andet sted. Hej Pro Games YouTube. Okay, hvor fanden er han inde? Godt at have dig på chatten. Han er der, på ham, bom. Oh shit. Holy f... Han tager mig, dude! I'm down. I'm fucking down. Du kan ikke tage ham der selv, købte det. Du er nødt til bare at kæmpe. Skyd. Har du ikke flere skud, eller hvad? Åh... Det kan jeg ikke, det her. Kan du skære ham en del med den der, mand? Ah, et skud! Nederlag! Holy shit! Det sker bare ikke, skriver Pro Games YouTube. Og vi spiller på den sværhedsgrad, der hedder svær. Kræft, den er til bossen, vi dør. Nå. God damn! Nå. Var det det? Ja, i hvert fald for det stream her. Men det var fedt, I så med. Ja. Yeah. Det var en skam, du ikke kom på før, Pro Games. Men vi tager nok et stream mere. Lige efter det her er en eller anden slags. Vi må lige se, hvad det bliver. 6.